Hej, vi hedder Caroline og Michelle. Vi vil gerne fremlægge vores første studieprodukt i specialpædagogik. Jeg starter lige med at fortælle lidt om, hvordan vi har valgt at bygge den her præsentation op. Det gør vi ved, at vi starter med en problemformulering. Bagefter problemformuleringen, så kommer vi ind på, hvilke tanker vi har gjort os i forbindelse med valg af problemformuleringen. Så kommer vi lidt ind på noget teori af Vygotsky og zonen for nærmeste udvikling. Efter det så kommer vi ind på den case og de observationer, vi har gjort os i forbindelse med opgaven. Og så snakker vi lidt om den pædagogiske kortlægning, vi har lavet, og så runder vi lige af med en konklusion. Vores problemformulering den hedder, hvorfor er det nødvendigt med differentiering af undervisningen, når man arbejder med inklusion i klasserummet? De tanker, der ligger bag vores problemformulering, er, at det vil være spændende at observere en undervisningssituation med fokus på en enkelt elev, og så bruge den her observation til at se, hvordan eleven reagerer på undervisningen, hvad der fungerer og hvad der måske fungerer mindre godt. Også for at se, om vi kan finde frem til, hvordan man kan skabe den bedste læringssituation for den enkelte elev, så vi kan få udnyttet elevens læringspotentiale. Til sidst her har vi valgt at have et stort fokus på inklusion, og det har vi valgt, fordi der er undersøgelser, der viser, at ekskludering af elever det kan få en stor betydning for elevernes videre liv. Vi vil undersøge, hvordan elever bedst muligt bliver en del af klassefællesskabet, og derved bliver inkluderet. Lidt om Vygotskys teori. Vygotsky han er en russisk psykolog, der har levet fra 1896 til 1934. Han er kendt for sin teori om den nærmeste udviklingszone. Det er en teori, hvor han tager udgangspunkt i det sted, hvor eleven er, og finder et niveau, hvor eleven udfordres, men stadig kan følge med. Hvis I kigger på den figur, der er på jeres skærm, så kan I se, at der står herinde i midten, står kan selv. Og hvis eleven er herinde i midten og kan selv, så sker der ikke nogen udvikling. Så kan eleven klare det hele selv, uden hjælp fra en voksen. Hvis man så lige rykker ud til næste ring, så står der kan med hjælp. Hvis eleven er ude i den her ring, så er eleven i nærmeste udviklingszone. Det vil sige, at her der sker en udvikling af eleven, og det er her, hvor eleven reelt kan lære noget. Hvis eleven så er herude i den yderste ring, hvor der står kan ikke endnu, så ligger det uden for elevens nærmeste udviklingszone, og eleven kan blive frustreret, og det vil der ikke ske nogen læring ved. I vores case har vi observeret på en dreng i 3. klasse. Han har nogle problemer med korttidshukommelsen. Han er fagligt bagud, men socialt fungerer han godt i klassen. Han er under udredning, og i den her udredningsproces så har han været igennem en IQ-test, og den har vist, at han ligger på over 100 IQ. Så det er ikke fordi han er mindre begæret. Vores observation det er over en lektion på eleven, som vi beskrev før i vores case. Og det starter med, at eleven kommer ind i klassen, sætter på sin plads, får de opgaver, han skal lave, men kommer ikke i gang med dem. Der går 30 minutter ind i timen, hvor han stadig er i gang med dem. Efter 30 minutter, så prøver han at komme i kontakt med læreren ved at sidde og råbe fra sin plads. Så kommer både lærer og støttelærer hen og skælder ham ud. Men han bliver så også hjulpet i gang. Lige før at timen vil være slut, så forlader han timen. Men støttelæreren går så ud og får ham tilbage i klassen og får ham i gang igen. Da det så bliver frikvarter, så går han glad ud af klassen, klar til at spille fodbold. Der er flere ting i den her observation, der kunne være spændende at dykke lidt ned i. Den første ting, vi lige vil kigge på, det er den opgave, han får udleveret. Hvor svær er den? Er den måske for svær? Eller ligger den inden for nærmeste udviklingszone? Hvis den nu ligger inden for nærmeste udviklingszone, så vil det også kræve, at han skulle have lidt hjælp til at komme i gang med. Hvis man kigger lidt på, om der egentlig finder en eksklusion sted, så kunne man sige,
at ham drengen her, han arbejder ikke med det samme, som resten af klassen gør. Og det er jo fordi, at han fagligt ikke er på niveau med dem. Men resten af klassen, de sidder lidt og arbejder sammen på kryds og tværs og taler sammen og sådan noget. Han har ikke nogen, han kan arbejde sammen med. Så måske så skulle man lige kigge lidt på, om man kunne finde på at lave en undervisningsdifferentiering inden for det samme emne, eller lave noget, så at der kunne, han kunne blive inkluderet i klassen, i stedet for at blive ekskluderet ved at sidde alene, når de andre de sidder og arbejder sammen. Hvis vi kigger lidt på det sociale i klassen, så virker han jo som en elev, der socialt har det godt i klassen. Han er vældig blandt sine kammerater, og han glæder sig til frikvarteret, hvor han socialt skal være sammen med nogle andre drenge om at spille fodbold. Så socialt er han ikke ekskluderet i klassen. Hvis vi kigger på den pædagogiske kortlægning, så vil jeg lige gennemgå de her 4 punkter: styrker, behov, forståelse og problemer. I styrker er der, som jeg lige har sagt, at han socialt er ude i frikvarteren og velfungerende i klassen generelt. Hvis vi kigger lidt på, hvilke behov den her dreng har, ud fra vores forholdsvis korte observation af ham, så har han helt klart behov for at blive hjulpet i gang, og måske med en lidt mere konstant støtte, så han kan forstå opgaven og komme i gang, og ikke sidde i en halv time uden at komme i gang med en opgave. Forståelsen, det kunne måske, nu er han jo under udredning og ved ikke hvilke problematikker han måske står med, men en struktur er jo altid godt, så hvis lærer, støttelærer eller en anden voksen havde tid til lige at sætte sig ned, når eleven modtager opgaven, og så lægge en plan. Hvor meget skal eleven lave? Hvornår må han gå til pause? Må han lige gå ud 5 minutter, hvis han har behov for det? Lave nogle aftaler med ham, som han kunne overholde. Problemer. Der kommer en uro inde i eleven, og han bliver lidt frustreret, og han kommer med udråb og bliver meget urolig, når tingene ikke lige kører for ham. Konklusion. Vi har her gennemgået en case med en dreng, som har det svært i skolen, fagligt, ikke så svært socialt, det fungerer okay. Men man kan sige, at man som lærer eller støttelærer her står i nogle dilemmaer, fordi vi ved ikke, hvad diagnoser han måske har, måske ikke har. Men man kan sige, at vi kan ikke bare lade stå til som lærer og vente på, at han bliver udredt på børnesyg. Vi bliver nødt til at handle og prøve at hjælpe den her dreng, hvor han er lige nu. Ud fra vores observationer, som kun, skal jeg lige understrege, var en lektion, så vi ved jo ikke, hvordan det fungerer til dagligt. Men det vi så, det var bare, at han havde brug for fast støtte til at lave det materiale, han havde fået udleveret. Det vi forestiller os kunne hjælpe den her dreng ud over den faste støtte, det er, at han måske har brug for nogle helt faste, klare strukturer. Vi tænker, at det kunne hjælpe ham videre, hvis han vidste, at nu skal vi lave det her i 20 minutter, så kan du gå ud af klassen i 5 minutter, og så tilbage og lave noget andet i 20 minutter. Sådan en struktur, det ville kunne gøre hans dag mere overskuelig. Man kan så sige, at der er jo både plus og minuser ved sådan en struktur. Det er måske lidt sværere, hvis ikke meget sværere, at inkludere med det her gruppearbejde, hvis vi gerne vil have inkluderet ham i klassen, hvis han har sådan nogle helt specielle aftaler. Men vi tænker også, at det kan være, at han så kunne finde en ro, så han kunne komme mindre med udbrud og være mindre forstyrrende i klassen. Vi har også i vores opgave lavet sådan et kritikpunkt ned under konklusionen.
Og der kommer man lidt til kritik til læreren og støtten om, at de skælder ham mere ud, i stedet for at høre, hvad det er, der har gjort, at han ikke kan komme i gang med opgaven. Vi har gennemtænkt det lidt, og tænker måske også, at det er lidt svært for os at dømme og komme med kritik til lærer og støttelærer, for vi ved ikke, hvad der ligger til grund. Det kan også være, at der er nogle pædagogiske overvejelser i den måde, de har valgt at takle den her elev på. Og det kan også være, at de bare er helt magtesløse og har prøvet alt, og også alt det, vi tænker kunne være gode idéer. Så de har nok brug for noget supervision, eller at finde en anden måde at håndtere det her problemstilling på. Vi synes, det har været rigtig spændende at ud og observere nogle andre lærere, hvordan de griber tingene an. Og det har fået os til at åbne øjnene op for, hvad der egentlig sker ude i den danske folkeskole. Vi er glade for, at du lyttede med, og vi håber, at du har fået noget ud af den her fremlæggelse. Tak for den gang.